Jeg spørger dig. Jeg spørger dig. Er stormen gal? Rovdyret, når det springer mod sit bytte? Græder havets bølger? Er de sovende sten fulde af melankoli? Jeg spørger dig. Er ilden vanvittig? Er lynet afsindigt? De enkelte regndråber skiftevis ond, god, ond, god. Er tordnen din ven? Det oprørte hav? Eller skærmer du dig mod naturen? Er vulkanen raseri? Er jordskælvet onde ånders komplot? Er din styrtende bygning himlens hævn? Er himlen vrede? Er jorden gift? Jeg spørger dig, er mennesket sindssygt, og er det derved, vi adskiller os fra resten af skabelsen? Er slangen, krokodillen, fluen, edderkoppen grusomme? Dyrker de deres grusomhed, som mennesket gør? Virker tårne truende? Må du kvæle roserne for at komme dem til livs? Er hunde lige så farlige som mennesker, eller er det omvendt, eller slet ikke? Er blomsterpollen på flugt? Er bien en tyv? Jeg spørger dig. Er stjernerne fulde af onde hensigter? Lægger fremmede planeter slemme planer? Er livet farligt? Døden farlig? Og verden satanisk. Jeg spørger dig, kan et menneske rumme al denne angst? Kan en sten føle angst? En blomst føle sorg? Jeg spørger dig, kan et menneske fortryde?